der vi bor. Det ligger helt oppe i nord. Vores røde og hvide flag stod ned på Valdemars dag. Under det røde og hvide har vi også en racistisk side. København er vores hovedstad, vi elsker den danske mad. I Danmark i Carlsberg Brygger, så fester alle og ender på krykker. Amalienborg er hvor de kongelige bor, og Christian Bjerg mistede meget dansk jord. H.C. Andersen elskede at fortælle og lærte os vores elebælle. Den lille afgrund han opfandt, og i København den oprindelse Æ, Ø og Å, sådan kom Danmark til at opstå.